Hej og velkommen til Hearthstone. Hearthstone er et spil, som kommer fra Blizzard. Det er et gratis spil, men det er stadig en beta. Og I kan downloade den. Jeg lægger et link ned i beskrivelsen af videoen, så I kan se det. Nå, lad os gå i gang. Som sagt, det er stadigvæk en beta, så den kan godt være nogle bugs i starten. Så. Og jeg foretrækker en rogue, fordi jeg synes hun er rigtig god på grund af, jeg kan godt lide alle hendes spells, de er rigtig gode. Og lad os lige vente her. Bop. Yes. Jeg har faktisk, jeg har jo lavet en ny kanal her nu. Det er min allerførste video, den her. Hvis der er nogen, der rent faktisk vil vide det. Men ja, det var meget dejligt. Endnu en ny challenge. Valeera versus Garrosh. Okay, så vi spiller mod ham der, og han har et spell, der gør, at han kan hvad det hedder, få et shield på sin mand, sådan så at jeg kan skade ham direkte. Og jeg vil place dem her, fordi at de ikke er særlig gode som start. Fordi de har, man skal først runde 5 og 6, at man kan spille dem der. Lad os håbe vi får noget bedre. Krydse fingre. Yes, det er lækkert det der. Ja, det er godt. Og det der, det er også en rigtig god en. I starten, den sukker lidt til sidst. Det her, det er en taunt. Ham skal fjendtlige monstre dræbe, før at de kan angribe mine andre monstre og min champ. Jeg kalder dem bare champs. The pleasure is mine. Og hvis nogen vil vide det, så trykker man bare højreklik på manden, så kan man ligesom komme op i en lille samtale. Der er ikke så mange endnu, men det er jo fint nok. Okay, her vil jeg gøre. Den her, den har battle cry, og så det den gør er, når den her kommer ind i banen, så kan den angribe eller skade en på et monster. Og den her, den kan skade 2 på et monster, som ikke er blevet skadet endnu. Men den koster ikke noget, så derfor spiller jeg den. Skader jeg ham 2. Putter den ind. Sætter den ind. Og så er vi faktisk færdige med den første. Så sætter jeg den her, som skader ham 3 gange. Og så kan vi så angribe med vores footman. Okay, så lad os se hvad han spiller. Og der brugte han sin specielle energi ting. Gør at han får 2 shields på sin mand. Og nu spiller jeg ham her. Han er fin faktisk. Jeg kan godt lide ham. Yes. Og vi har den der, og den gemmer vi lidt på, fordi hvis nu der kommer et rigtig godt monster, så kan vi bare lige smække ham ned i. Som for eksempel der. Okay, nu har vi de her monstre. Se, at det her er ligesom det dårligste monster jeg har nu. Fordi battle cry virker kun én gang. Så det jeg vil gøre, jeg vil simpelthen ofre den her for at dræbe til noget større ved hjælp af den her. Sådan. Og sådan. Og så gør vi, bruger jeg dem her. Det er sådan, så jeg får så hende som en champ kan angribe. Og så angriber jeg med mine andre. Og det er meget sjovt, jeg kan godt lide ved det her, at du kan ligesom smadre ting, eller gøre ting rundt om arenaen for eksempel.
Her kan du lave ild. Og her der kan du lave noget. Ting der. Nå. Han er lidt irriterende, men sådan er det. Okay. Nu har vi fået 2-2, og den gør, at alle hans andre monstre, de skader en mere. Og det er jo ikke personligt særlig godt. For mig i hvert fald. Så derfor skal jeg gerne have ham her nedlagt hurtigt. Så jeg offrer ham her. Jeg kunne ikke rigtig bruge det til noget, men det er altid... Jeg synes altid det er vigtigt at have mindst 3 på banen, hvis det er muligt. Så du altid kan nedlægge hans monstre hurtigt. Og så venter vi bare lidt på vores modstander. Ja, nogle gange kan de godt være lidt langsomme. Og det kan jo godt være lidt irriterende, men sådan er det. Men det de har gjort er, at hvis du venter alt for lang tid, så kommer der sådan en lille snor, som brænder op, eller en lunde, det kan man også kalde det. Og så hvis den går helt herhen, så bliver det faktisk min tur. Okay. Som sagt, han kan også angribe mine minions. Ikke en særlig god idé, fordi han mistede faktisk lidt liv der. Nu offrer jeg den her. Så vi kan skade 4 på ham. Og det, altså, spillet er lidt som Magic, hvis der er nogen, der har spillet det. Det er ligesom din mana. Og i Magic der er ligesom lands, men der skal du sådan selv spille din lands i Magic. Her der kommer de bare automatisk. Men ellers vil jeg sige nogenlunde er det samme, undtagen i de her 2 champs kan sådan ligesom gøre noget. Okay, ham her er ret irriterende. Og hver gang jeg skader ham, så får han plus 3 i angreb, så han skader 5, hvis jeg skader ham. Yes, det er ikke særlig godt. Jeg er ikke særlig vild. Han er ret god, ham der. Vi sætter ham der, som... Ja, det var ikke særlig godt det der. Ja. Okay. Men altså, det han gør er ligesom... Han kan vælge... Han kaster bomber ned helt tilfældigt på vores. Nu er jeg så livheldig, at de alle 3 ramte mig. Det er ikke så tit det sker, vil jeg selv sige, men det er ligesom en chance at tage. Hvis man vil, man behøver jo ikke. Hold op. Yes. Se der, nu er han skadet ned til 4. Og nu er han faktisk blevet rimelig irriterende. Så. Nu skal vi se om vi kan få et godt kort, der lige kunne få ham væk og dræbe ham. Og umiddelbart så vil jeg sige, det ser ok ud for mig. Okay, det vil jeg så ikke sige alligevel. Så spiller vi den her. Jeg håber, skal... Hey! Hvor er det ikke mærke til her? Nu skal vi lige se om vi kan tage ham. For det tror jeg faktisk vi godt kan. 3 plus 4 giver 7. Plus 1 giver 8. Well played. Here we go. Og så vandt vi faktisk vores første turnering. Eller ikke turnering, kamp. Og jeg kan sådan lidt lige vise dig, hvordan det foregår her i spillet. Okay. Så tilbage. Det her det er sådan startsiden. Og her. Det her hvor du åbner nogle pakker
som man kan købe i shoppen. Og det koster 100 for en pakke, og så hvis du kan købe masser af pakker for sådan rigtige penge. Personligt, jeg har ikke rigtig lyst til at gøre det, fordi det er et gratis spil. Jeg har ikke lyst til at bruge penge på, men det kan godt være. Jeg har kommet til at gøre det for gang. Okay, i hvert fald, du får 10 af de her guldpenge her per hver tredje runde du vinder. Og du får, der er også nogle quests du kan tage. Nu har jeg ikke nogen, fordi jeg klarede dem, men det har jeg i morgen. Der kan du ligesom få lidt flere penge, og jeg tror faktisk sådan en kortpakke per dag. Og arena, det er sådan hvor det er lidt samme som det første, bare hvor du, hvad kalder man det, du får noget nøgle. Jeg er også ret ny til det, men det er i hvert fald, du skal i hvert fald, jo bedre du klarer dig, jo bedre loot får du, når du dør til sidst. Jeg skal nok prøve at få det klar til i morgen, og vi skal prøve en tur i arenaen. Og så her i My Collection, der kan du simpelthen lave din egen kortdæk, som jeg har lavet en custom rogue og en custom hunter. Hvis du vil lave et nyt dæk, og det skal være, lad os se, hvad skal vi have? Vi tager en paladin, Uther the Lightbringer, og jeg kan huske at det er for Warcraft 3. Og så her skal vi simpelthen vælge hvad for nogle kort vi vil have med. Vi kan, nu ser jeg her, det er jo ligesom et våben til min mand, til Paladin, Uther. Og jeg vil sige, den er faktisk meget god, den har 4 forsvar. Så det vil sige, den synes jeg skal have med. Og nu kan jeg ikke så godt lide Uther, men jeg laver et hurtigt dæk. Nu kører vi nogle, giver vi ham lidt 3+ angreb, så gælder i hvert fald med minions. Så vi skal have nogle minions nu. Og her er det sådan lidt neutrale. Det er ligesom her hvor, ja, det neutrale, hvor alle de her væsener og spells og alt det der, den kan alle champs få. Men for eksempel alle de her, det kan noget Paladin kan få. Ja. Og så gør det så gør vi, trykker vi suggest card for at gøre det lidt hurtigere. Og så ligesom, det er lidt for at hjælpe dig på vej. Hvad der vil være godt ind. Yes, og den er meget god. Og alt den der, hvor der sådan en lille bitte, hvad kalder man det, perle i. Det er sådan, det er kort du har fået fra en pakke. Et kort. Og hvis jeg husker det rigtigt, så var det hvid, det var det dårligste du får. Så er der orange. Nej, hvid, blå, orange og lilla. Og det er ligesom de bedste kort. Og du får uanset hvad, en rare eller op, altså en blå eller op i hver kortpakke. Lad os se, nu gør vi den der. Og jeg gør det bare lige hurtigt der. Yes. Sådan. Og så har du ligesom lavet dit kortdæk. Ja, det var det her for første episode. Så jeg kommer tilbage i morgen. Ses! Boop!